Mit navn er Anne-Marie, jeg er fysioterapeut, og jeg vil vise jer nu, hvordan at man laver aftercare på en baby, der har fået klippet tungebånd. Det er meget vigtigt, at man laver aftercare efter klippet tungebånd, for at de to flader ikke bare finder sammen igen, og det gror sammen. Når man har fået lavet kirurgiske indgreb alle andre steder i kroppen, er det også en rigtig god idé at massere arvævet, for at det holder sig smidigt og fleksibelt. Og det er det selvfølgelig også inde i munden. Der er ikke lavet forskning på det her, men der er en rigtig god erfaring med, at det er vigtigt at gøre det. Man skal ligesom sådan angribe det fra flere forskellige vinkler. Dels, hvis du prøver at finde her, dels sådan her fra side til side, og dels at man skal strække det, og så man ser rundt ned i det. Og nu vil jeg prøve at se, om jeg kan få lov her. Ja, så prøver vi lige. Ja. Man skal ind i munden her, så det er fint, at de her de er våde. Man kan også bare bruge sin egen fingre uden dem her på. Man skal selvfølgelig have kortklippet negle og rene hænder selvfølgelig. Men lige ind her i hver sin side. Og så kan de nogle gange bide. Det kommer lidt her. Så venter vi lige på, hun er klar. Jeg trækker lidt ned her, sådan så underlæben ikke kommer i klemme. Og så skubber jeg ind under tungen her med begge mine fingre. Skubber jeg fra den ene side og fra den anden side. Og så kommer der en brud også. Ja. Og lidt på tværs her. Sådan der. Godt. Og så laver jeg sådan ligesom et J. Og fat under tungen og træk op mod min egen mave. Ja, så fint. Og så kan man også bare nuller ned i såret, så det bliver mobiliseret godt. Man trykker sådan lidt ind. Ja, så fint. Er der blevet klippet her fra nede? Man kan selvfølgelig trække ned her, køre på tværs. Er der klippet fra oven, trykker man op her, kører på tværs. Og det samme, hvis der er klippet kindbånd i begge sider. Så gnup det godt, ligesom man vil gnuppe sit eget øje cirka. Ja, det var det.